Og det hold. Hvad? Jeg har fundet en knude på snor. Hvad var jeg? En knude over, ja. Det var, skal han længere tilbage end der jo? Nej. Hva? Nej, det er jo fint. Det var den her elspil, der skulle det her på. Hva? Det skulle have en elspil på. Jeg bare prøve at give en lidt. Hvor var det igen? Nej. Jeg tror bare, den gik over kanten af trailer. Hva? Den satte sig bare lige over kanten af trailer. Det var en Brænderup Vejer også her. Hva? Er den Brænderup Vejer? Det var for 10 år siden. Nej. Men det er ikke engang 10 år, den så. Nå, der kom bare i andet år siden. Jeg har lige skal rette op her. Den er helt over ved her. Nå. Lidt den anden vej frem. Sæt Han længere frem. Hvad så? Hey, hvor langt er det? Jo, det ser du ud så. Har du en drejklods? Hvad er det, du har en drejklods ud? Det er fluværende, ikke?